Her har vi en anden spændende en, der lyder. Lad os se en rigtig god en. Det er meget flot, men den bare ikke kommer i øjnene af mig, den der laser. Nej, det var så ikke så rart, det der. Det var virkelig behageligt. Det er overhovedet muligt. Ja, men det ser en rigtig god en her. Jeg tror lige, vi skal have lidt lys her i gang. Kom med den der pind. 6 ud af 6 stjerner. Jeg har aldrig hørt noget så usmageligt. Det er grimt, hvad Gullipalle har gjort ved den nye dansk musik. Og det kan komme til at tage mange, mange år at finde tilbage til genudforske den originale nordiske lyd. For det her, det er perkerklang. Så jeg tror, at man vil tænke tilbage til Gullipalle som de sorte år i dansk musik. Og det skal ikke forstås i forhold til sort som fremmedarbejder. For det, at Gullipalle render rundt og spiller fandango med en flok fremmedarbejder, er en helt anden historie. Her taler det sort som mørke eller mangel på vision, og ikke sort som hudfarve. Jeg synes personligt, at Gullipalles visioner er en skændsel for dansk musik. Intet mindre kan så komme ud af landet. Og det er jo altså fantastisk. Det er postet ind på et forum på Danmarks Radio, og det var altså lukket, da der til sidst begyndte at figurere dødstrusler. Det er på dage, og det er jo altså virkelig spændende, der er gang i. Okay, så kan man sige, hvad er modreaktionen? Og her har vi så modreaktionen, for det er et, hvad jeg kalder det, et syg nok referencefonogram. Og det er altså Koji syg nok, der refererer. Så det er mig, der ligesom er, hvad kan man sige, jeg er dørmanden ind til denne her verden, som er blandt andet er en syg nok verden. Så Koji syg nok åbner hjem. Nej. Det har været meget svært for folk at forstå, hvordan det fungerer med denne her fonogram. Men det er et meget avanceret fonogram, det indeholder 13 timers musik. Så er der mange, der siger, det tror jeg, der er ikke så meget på. Så grunden til, at I ikke tror på det, det er fordi, det kan der ikke være på en menu, for jeg selv i gang lavet en House LP, 90'erne, der kan ikke være. Og det er jo fordi, at vi mangler innovativ tanke. Det er fordi, I ikke er syge nok. Det er fordi, I ikke repræsenterer fremmed overtagelse. Og det er fordi, I ikke er unge af sind. Jeg er ung af sind. Jeg er blevet ung af sind en gang til. Man troede, jeg var ung af sind en gang, og nu er jeg ung af sind igen. Jeg er også gammel af sind, da jeg er blevet gammel og mørk og dyster, på grund af, at I har været så I har været så onde. Men jeg er ligeglad. Jeg kører videre som intet hens. Nu er heller ikke alle jer, der har været onde. Det er Korsen Hyld, han står der i siden af, og så ikke de her vigtige det var ham. På grammofonpladen, der har Jørgen, siger jeg, men jeg vil sige, hvad hedder det? Ja, der har Herr Rud slaget forskellige citater fra undertegnet. Disse ting er, og det vender vi tilbage til, citater, der lyder som for eksempel kattens sommer hengemt i et runepænt stykke grønt skumgummi. Vi har også et stykke nydansk saga-placering, og så videre, og så videre, og så videre. Så vi har mange forskellige ting her. Vi har et stykke stjålen musikundervisning. Vi har en alt-skal-væk-bombe. Vi har et jadehøjt objekt taler ud. For at undergrave mig selv, har jeg valgt at lave det, som ligesom ville spare benene væk under mig. Jeg har lavet et fonogram, der ikke fysisk har de objekter, de som taler om, men refererer til objekterne. Fordi jeg tænker, at nu er det ikke det der med, at man spiller objekterne ud, og du skal noget imellem objekterne, der vil ikke bevæge over tid. Jeg tænker, hvis man refererer til disse objekter, uden at have dem, ville det så hele falde til jorden, og det ved jeg ikke, om det gør, og derfor er det et eksperiment. Det er simpelthen mulighed for, at jeg vil stå som en overkage, en fandango-spiller, jeg troede selv på den, men jeg fejlede, altså sådan en type. Og det er jo virkelig hårdt. Altså, det må, og generelt inde i den akademiske verden, der er det jo det, man ikke vil. Hvis man opdager, at der er en fejl, så ryger fundingen jo, og så videre, så man vil gerne holde den gående. Man vil gerne holde sine, altså hvis man nu for eksempel er kompositionslærer på et konservatorium eller et eller andet, så er man i fed måske 1,5 år, og så de næste 20 år går på at lade som om man stadig er fed. Fordi hvis de nu fandt ud af, at man ikke var fed, så ville man måske ryge ud eller sådan noget. Så det er altså det er lidt samme. Men her spiller vi altså kortet og siger, lad os teste, om det virker. Og jeg ved ikke, om det virker. Det kan du sætte. Godt. Så langt godt. Nu skal vi prøve at se her. Hvordan fungerer det så? Hvordan kan jeg så komme til at høre et stykke, tænker I? Jeg vil gerne høre et stykke Crime Fighter Tokyo objekt, eller jeg vil gerne høre et stykke oprindeligt, for eksempel, så siger man over på sit datasheet her, der er sådan et datasheet, hvor man kan afkode objektet her. Kan man afkode objektet her? Fordi afkode objektet, det vil sige, jeg kunne godt tænke mig at høre et oprindeligt dødshyldeobjekt. Så vender jeg den her sådan her, og så går jeg derover. Og så kan jeg så se en reference til, hvor jeg kan finde det originale dødshyldeobjekt. Sådan der. Så hvad nu, hvis jeg er på den anden side af objektet? Jamen, så vender I reference. Kortet her, eller datasheetet om her.
Og så går man så ind, og så finder man altså frem til, det kan jeg gerne høre. Svendsen vogter op landet. Tusind. Kan se, kan jeg se op i tusind næbet, så kan jeg se, at du skal nok. Og der er kun spørgsmålstegn. Hvordan kan det så gøres? Så må man finde et andet sted. Og det er jo så den. Så her er der altså, der er omkring 13 minutter musik, for det er jo altså virkelig lidt spændende. Så er der så, hvis man kan se, der er et stykke papir mere, så står der indeni. Og hvordan hænger det nu sammen? Jo, til inde i objektet, der er trykt intet mindre end en hel liste af andre musikalske man kan forholde sig til. Der må man gøre objektet i stykker for at genstemme, eller man kan bruge det her fremmede overtagelsesdokument, og så simpelthen lige læse frem til et billede. Det er jo altså smart. På den anden side af fonogrammet, så kan man se et bandebillede, og det er faktisk en gang, jeg har taget jeg har indvildet i ligesom at have et gangfoto. Og det er et gangfoto, og det er det fordi, at jeg jo er syg nok med tilbage til den her. Og på billedet kan vi se, der står herude som billedtekst, står der 5 og altså ikke 4. Og det betyder, at der mangler en nydansk selvmord på billedet. Fordi man først tænker, nå, men hvor er en nydansk selvmord? Men her kan vi se, der står, at han er på billedet. Der er altså 5 og ikke 4. Det kan man sige, at det er en nydansk selvmord, der er den der. Det ved vi ikke, og hernede er det så hvad kan man sige, en lille fanfare for hver aktør. Og da det nu er en bande, så har jeg lavet, altså jeg bryder mig egentlig ikke meget om, den unge musik. Det skal jeg indrømme. Jeg kan ikke lide den unge musik. Jeg kan ikke lide, altså jeg kan godt lidt lide det, men jeg kan ikke rigtig lide det. Der var en person, der hed Street Nash. Sådan en rapper. Og jeg så dem en gang i en video. Jeg så dem en gang i en video med Jokeren, hvor det var klap dig selv på skulderen. Klap dig selv på skulderen. Jokke sagde det. Klap dig selv. Og det kan jeg da slet ikke rigtig det. Jeg kan ikke klappe mig selv på skulderen. Men jeg tænkte, at nu når det ligesom var, så så bliver jeg nødt til at prøve at klappe mig selv på skulderen. Så jeg en lille bitte fanfare for mig selv. Så jeg klapper mig selv på skulderen. Jokke sagde, men det var så ikke Jokke sagde, så parten sagde. Men jeg kan ikke rigtig gøre det. Så fanfaren er faktisk, hvis man prøver at spille den, så vil man opleve et nihilistisk, John Dolansk tomhed, et Københavns gråd, smerten. Hvis man prøver at spille den, så vil man ligesom se, at den måske slet ikke klappede ham selv på skulderen. Men nu skal vi jo ikke sidde her sådan en martyrs. Så der er bedst lige godt. Så er der nogle ting, der er meget værre. Jeg havde egentlig taget en e-mail med, for at vi har sendt et skrækbrev ud til diverse journalister i dag. Der er en kvinde, som ikke er klædet her i øjeblikket, men mindre jeg ikke har set, hun er kommet ind. Som har sendt hvad sker der for Goodipal? I næsker jeg bare i hans nederlag, men i virkeligheden er det meget, meget slemt, fordi... Hvad har vi her? Her har vi 500 kroner. Nu er der nogle af jer, der vil sige, hvad går det ud på? Og så har jeg hørt en sige, det er ligesom KLF, det er bare lidt cheapere. Det var lige, hvad man kunne forvente af ham. Goodipal, KLF, det er bare lidt mere cheap, men det er fedt op. Ja, siger I. Og det er jo så fordi, I ikke ved, at jeg er syg nok. Fordi, nu stod man lidt startet tilbage i Rusland, Moskva, i 2004. Men jeg tror endda, Tjekov, var du i 2004, eller var du i 2005? Det var 2005. Men min start på dag i 2004. Hvor jeg mødes med et par nyrige ukrainere. Og du har også mødt nogle nyrige. Du har spillet på en nyrig båd engang. Er det ikke korrekt? Det er ikke korrekt. Men jeg mødte et par nyrige ukrainere. Der, som satte nogle shows op for mig. Jeg spillede nogle koncerter. Og der er andre, der siger, det er forkasteligt. Man kan ikke tage til over og hænge med bag. Ja. Fundet på en anden måde, end vi funder det her i Europa. Og sådan er det bare. Og så kan vi diskutere det til evig tid, hvordan det hænger sammen. Men jeg var altså i Moskva og mødte en nyrig ukrainer. Så lukker vi lige igen, og så skal vi lige se bag på programmet. Nu bliver det virkelig spændende. Godt. Bag på programmet figurerer diverse labels. Og her kommer tilbage, hvorfor fanden hedder Rute 66 eksperimentet. Det var jo sådan, at da jeg var en ung knægt i Jylland, jeg er jo ikke fra Aarhus, men fordi jeg var en stemmerkæden, så var jeg i Aarhus i nogle år af min opvækst. Ja, nydansk selvmord har jo også boet i Aarhus, men det var en helt andre årsager. Det skal vi ikke komme ind på her. Det er jo en hot by. Det er jo stedet Noller City. Det er der, hvor det rykker. Hvis I nogensinde har været der, så ved I, at det er
The Place to Be, og det ved I, fordi oppe på Island er der en café uden på Reykjavik, der er opkaldt efter Aarhus. Så ved jeg det jo. Nu bliver råd ud af bilen. Så fik jeg det. Så det er den virkelig hot. Der er jo et par Adidas-skoler, der hedder Copenhagen, men det er jo ikke en helt café. De fylder mindre, så der er vi altså i gang. Du skal prøve at se her. Der er nok også rimelig mange andre ting, der hedder noget fra København. Ja, helt sikkert det er. Men prøv at tjekke den her. Du skal prøve at se her. Det var sådan, at der var et forlag, der hed... det var ikke et forlag. Der var en pladebutik, der hed 66, der var en person, der hed Martin. Han synes, det der musik, det gik og lavede, det lød der bare pisse godt. Vi lavede en hende her. Og så lavede han et læg, som hed Mangel på It. Han udgav en helt masse dansk musik. Det der siden er blevet DVP, og jeg spillede på hestene. Jeg underviste på Princeton. Jeg væltede mig i damer. Væltede mig i penge. Jeg drak mig fuld. Jeg tog både for mit eget liv. Det var... Nej, der var gang i... Men... ja. I hvert fald, så synes jeg, at de kunne have pladen. Så bestemte jeg mig ligesom for at give dem en plade, de aldrig glemmer. En ting mere, det var, at gennem de sidste 12 år, der er der kommet mange mennesker op til mig og sagt, would you care to do a little album for us? We have a little label in Brighton, for eksempel. Eller måske nogen sagde, du må forstå, at jeg kan ikke bare fortsætte en band, hvis du har talt låne. Eller sådan noget der, ikke? Virkelig hårdt. Og det endte med, at han gerne sendte alle pladerne tilbage, fordi at der bliver givet penge væk. Det er for meget, er det ikke? Godt! Så kører festen her. Nu skal vi prøve at se her. Nu vender vi lige programmet her, og så kan vi sige, hvorfor bliver der givet penge? Og det er jo så et godt spørgsmål. Husk nu, at jeg er syg nok. Tænk tilbage på historien fra Moskva 2004. Og lad os så komme frem til... der er godt nok en mere til i koppen. Fordi er der Rompe Vejgaard. Den klarer du Vejgaard. Der. Så kommer vi hen til et rigtig, rigtig spændende sted nu. Vi kommer til New York, maj 2010. Og det gør vi på et tidspunkt, hvor jeg har fået hjælp, har fået mit backup, er blevet taget ind i den eneste gruppe, som støttede G, da bølgerne gik højt, da jeg lå på tømmerfloden og ved at gå ned. Syg nok, drengene. Jo tak. En hvad? En livstræt? En nydansk selvmord? Jeg ligesom samlede G'en op, sagde, det er denne vej, langbåden skal sejle, smed mig ombord, og det må man jo ikke glemme drengene for. Drengene, siger jeg, som om det var sådan lidt the boys, men der er jo ikke kvinder med. Før i tiden var der kun kvinder med i mit band, nu er der kun hankøn. Og så mig, som også er hankøn. Nok til et dans, der ikke er noget ballade med mig. Godt. Men nu bliver det rigtig godt, fordi her kommer den så. Der er jeg så der er blevet stjålet en maskine fra det jyske musikkonservatorium. Siger rygterne, de har senere vist sig, at det jyske musikkonservatorium er andel et teori på en maskine, som de slet ikke ejer, fordi de vidste ikke, hvad de selv havde. Lang historie. Anyway, jeg er på Stanford University, læser på Politikken, at undertegnet er politianmeldt. Men hele syg nok er politianmeldt, men jeg ved ikke, om hele syg nok er politianmeldt. Det kan ikke finde ud af det. Jeg er ved at gå ned med flaget, jeg ved det ikke. Ringer til politiet og siger, hej. Jeg hører, jeg er politianmeldt, de siger, du må komme hjem omgående. Jeg siger, det kan jeg ikke, jeg underviser lige på Stanford. De siger, så bliver det værst for dig selv. Jeg lægger på og flyver til New York og mødes med en gammel veninde, hende der faktisk har English Muffin Records, som vi har her. English Muffin Records, som så også får den her plade. Mødes med hende, sidder på en café og siger, vi skal lige møde min bror. Han er lige kommet hjem fra Afghanistan. Han har lige bumpet en konvoj. Han er lige blevet forfremmet. Og vi skal ud og spise med ham. Og vi går ud og spiser med ham. Og han har sine børn med, og han ærer børnene på hovedet. Og vi sidder der. Og han fortæller om, hvordan han fløj over konvojen og skød alle de fucking afghanere ned. Og det var virkelig flot. Og imens, der spiser han bøffen. Og jeg tænker, nå for satan, det var da godt nok en vild historie. Og så er det jo faktisk virkelig spændende. Så siger jeg, det var da jo godt nok mærkeligt, at børnene er gået. Hvordan kan man sådan skyde sådan nogen, og så være herhjemme i USA allerede en uge efter? Så jeg blev forfremmet, og så fik jeg sgu lige lidt lønforhøjelse og din og dan, og så fik jeg lov til at tage et overlov, fordi jeg skulle hårdt at skyde folk. Skal lige hjem og lige get the American way, og så videre, så videre. Det var skønt. Og jeg får det meget mærkeligt af det, fordi der sidder vi jo, og jeg har jo aldrig prøvet at skyde nogen. Men, mens det her finder sted, og fordi der er perkere involveret, der begynder jeg at modtage fascistiske udtalelser fra Komponistforeningen for eksempel. Tidligere komponister, vi nævner ingen navne, skriver til mig: kære Gullipad, du plejede at være sådan et lys for dansk musik. Nu hænger du med perker.
Og andre skønne ord som, hvis jeg var dig, mand til mand, så vil jeg se at komme ud af det der skib. Fordi de drenge, du hænger med, det kommer der ikke noget godt ud af. Og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Det er også dig, Kåre. Jeg hænger med dig, så er jeg plads. Det ved du. Så det var jo, og det var sådan lidt, og langsomt så begynder mange af mine tidligere techno-venner, vi nævner ingen navne, DJ Daniel, at skrive til mig, at jeg skal dø. Og det skal DJ Vad også. Ikke livstræt, jeg ved ikke hvorfor livstræt, men han er måske så livstræt, så han, jeg ved ikke. Jeg håber, I dør. Jeg håber, I dør. I dør. Bare I dør. Bare I dør. Dør. Sådan noget. Det var sådan nogle mails. Sådan nogle virkelig aggressive mails. Det var virkelig smukt. Og langsomt så begynder jeg jo faktisk, at fordi jeg har jo fået 2 overfald før, på grund af min musik, så har jeg jo fået en flaske i hovedet, da jeg fik en kniv i maven, fordi folk troede, jeg var jøde og så videre. Så jeg tænker, at jeg tænker, at nu kan det jo godt være. Jeg bliver lidt paranoid der, mens jeg sad i USA og modtog alle de her skønne mails fra mine de dagen sendte først, da jeg var kommet hjem. Men det er altså noget, der sagde, det vil jeg gerne have, at jeg dør. Det er jo godt. Og så begyndte jeg faktisk at synes, at det hele var ondt og uretfærdigt. Og jeg begyndte at mit liv faldt jo langsomt sammen. Min kæreste gennem 15 år forlod mig. Og der sad jeg i København og var hadet af danskerne. Og det var jo herligt. Og fik dødsrusler fra danskere. Simpelthen. Altså, jeg vil gå ud fra, at jeg tror ikke, der sker noget. Jeg tror ikke, jeg vil blive slået ihjel. Men hvis man ligesom skriver, jeg håber, du dør, og jeg smadrer dig, hvis jeg ser dig. Jeg smadrer dig og dine venner, hvis jeg ser dig, osv. Så er det ligesom, så er fronten ligesom kørt op. Men husk nu, jeg er en gentleman, så jeg er jo ikke interesseret i at slås. Jeg er stadig ubevæbnet. Hvis I tror, jeg har andet, jeg har en kigger. Men det vil jeg det kunne vise. Jeg har ikke engang kniv. Før i tiden havde jeg sådan en butterfly-kniv. Det er mange år siden. Det forsvandt i Paris i 2003. Så siden har jeg været ubevæbnet. Så hvis I vil slås, så tager I mig bare. Jeg er et slag, så er jeg nede. Livstræt har gjort det. Det er bare en gang, så er jeg lækker. Så der er ikke meget til. Jeg er jo en wimp. Hvad det angår. Men tjek nu her. Jeg er så jævnlig i kontakt med min ukrainske ven. Jeg har flere ukrainske venner. Og min ukrainske ven siger under en samtale for nylig til mig, han siger til mig, I can make people disappear just like this. Han siger, jeg har godt engelsk, han er American. Der, så forsvinder de bare. Sådan der, så er de væk. Og det synes jeg lyder virkelig spændende. Jeg tænker et kort overblik på, hvem kunne man være interessant, altså om jeg ligesom skulle, altså det kunne være virkelig spændende, altså for eksempel at få en af dem, der måske havde sendt en dødstrussel til at disappear just like this. Det kunne være, jeg ved ikke, tanken strejfer mig, om man skulle, altså man skal jo ikke tage dem, man skal jo ikke tage ens fjender, så begynder jeg at tænke, så skal man måske tage en af ens venner. Det kunne være, at man skulle lade DJ Vad disappear just like this, eller livstræt, eller hvad nu lige bare disappear just like. Hvorfor er altså lidt action i dag? Nej, det tænker jeg selvfølgelig. Men tanken strejfer mig, at Gud, man kan betale sig fra at få en person til at disappear just like this. Og det fascinerer mig jo. Om han mener det eller ej, det skal jeg ikke kunne sige, men han har frygtelig mange penge. Så hvor han har fået dem fra, det skal jeg heller ikke kunne sige, men Rusland er et stort land, og han opererer i Rusland. Han er ukrainer, han opererer i Rusland, og han opererer også i Ukraine, så jeg går ud fra, at der er sgu fest nok på pengene. Tag på bordet, fordi pengene ligger jo her, så den er god nok. Der er penge i lortet. Altså, det er ikke noget, jeg bare finder på. Det kunne være en røverhistorie om penge, hvis det ikke var, fordi pengene ligger her. Så det er jo virkelig godt. Og så får jeg lyst til at sige, jamen ved I hvad så? Jeg ringer op til ham og siger, kunne du ikke tænke dig at låne mig? Hvor meget koster det at slå en mand? Jamen det koster omkring 250.000 dansk. Hvis det skal gøres ordentligt. Hvis der er ikke nogen, der skal finde ud af noget. Og det synes jeg lyder rigtig, rigtig, rigtig godt. Det er en rigtig, rigtig god idé. Så jeg tænker jo så, om det ikke kunne være rigtig, rigtig spændende at få en person til, altså om jeg ikke kunne låne de penge af ham. Hvis jeg nu kunne låne sådan en omgang penge, som det koster at få folk til at disappear just like this, så ville jeg jo i virkeligheden have bevist, at jeg er villig til at give sådan nogle penge væk, og så kunne jeg jo sige, hvis I disser mig eller kalder mine venner perkere, så siger jeg, fuck ja, for jeg putter der bare penge i. Så haha, fordi jeg kan jo, nu har jeg jo en mand på nakken, der kan få folk til at disappear just like this. Så et par for hovedet af DJ Daniel, det kan jeg lige så godt leve med. DJ Daniel for Guldipal er syg nok.
Der slutter festen, og så er der nogen af jer, der siger, men hvordan ved vi, at der var? Hvordan ved vi, at hvordan ved det ligger jo der, det ligger eksemplar, I kan selv gå ned, og vi køber flere, så er der pisse ligeglade. Kan man så købe 2, inden jeg er da ligeglad, mand? Jeg er ligeglad, det er da mine penge, Jeg har en hjernesygdom, højst sandsynligt. Jeg er forgældet til op over begge ører, og jeg har altid følt mig friskere, end jeg er i dag. Det er det altså. Der slutter festen her for aften. Velkommen til